Vi står her på Col de l'Isère, næsten 2.800 meters højde. Det er et af de højeste pas, der overhovedet er i Europa, og det er også toppen af cykelnerven 2019. Prøv lige at se ud her. Mange steder der, hvis man kigger ned på bjergetoppene. Og der har vi altså cyklet op i dag. Det er jo fuldstændig fantastisk. Altså helt ærligt. Jeg synes, der har sjældent været så god stemning. Der er et enormt sammenhold. Og jeg synes, vi har haft nogle strapasserende dage. Altså hele vejen igennem. Og det gør jo så, at folk har været trætte. Folk, der har været spredning, fordi vi er så stor en gruppe på både bomuligheder og selvfølgelig også på holdene. Men så er man blevet hjulpet op, og så kommer der nogen fra et andet hold og kører med. Og, altså hele det der sammenhold, det synes jeg, det har været fantastisk, og det er fantastisk, og det er det faktisk hvert år. Jeg tror, det er en af de hårdeste ruter, der nogensinde har været på cykelnerven. Inden vi nåede bjerget, så havde vi kørt næsten 2 kilometer op i højdemeter. Og så kommer lige det her monstrøse bjerg. Og når man kommer længere op, så begynder der at være sådan nogle udskårne sider i vejen. Der er simpelthen is, som går 3-4 meter højt op i luften midt om sommeren. Det er eddermame spektakulært. Og så kører man igennem der, man sveder, vinden kommer, og man bliver kølet af. Når der er cirka 2 kilometer tilbage, der kører man opad. Det er en 10-12%. Folk, der ikke ved, hvad vi siger at cykle, skal bare vide, at 10-12% er meget stejlt. Kold modvind, og man tænker, det her det går aldrig godt. Men så kan man høre folkene fra cykelnerven, der står og hæpper. Man kan ikke se dem, man kan høre, de er der, og så ved man, nu er der ikke langt i mål. Her står vi, toppen af cykelnerven. Det er en fed oplevelse.